Jeg tror, noget af det, jeg synes, der var mest interessant, det var at få sat ord på HR-funktionen som helhed. Altså alle de elementer, HR-funktionen rent faktisk rummer. Og sat ord på det, og ord på, hvad er det for nogle udviklingsmuligheder, man har i HR-funktionen. Der er 2 resultater fra denne her publikation, som jeg gerne vil fremhæve som det mest interessante. Dels så er det her område, hvor vi taler om samarbejdskompetencer. Altså ikke så meget de sådan hardcore tekniske kompetencer, men for eksempel de relationelle kompetencer, der er behov for i forhold til digitalisering, hvor man pludselig som HR får nogle helt nye samarbejdspartnere, og man på den måde skal til at tale et nyt sprog måske. Altså man skal måske arbejde sammen med en digitaliseringsenhed eller en IT-afdeling, som man ikke lige er vant til at have det tætte samarbejde med. Og det er i virkeligheden også nogle kompetencer, jeg tænker, man bruger i forhold til partnerskaber og borgerinddragelse og mange andre områder. Men rigtig spændende kompetencer, som I har fået hevet frem her i publikationen. Jeg synes, det er rigtig spændende at læse i publikationen omkring, hvordan man har beskrevet den her forandring, der er sket på HR-personalefunktionen. Omkring de ændrede ting, der er med de roller og kompetencer, man ser gennem tiden. De 4 kompetenceprofiler, der er trukket frem her i publikationen, er jo meget forskellige. Jeg tror, at de alle 4 er nødvendige. Man kan sige, at det er interessant at se dem beskrevet på den her måde, hvor der faktisk bliver trukket kompetencer frem fra 4 meget forskellige hjørner af HR-afdelingen. Og jeg tror, at de virkelig kan bruges i dialogen mellem ledere og medarbejdere i forhold til at finde ud af, har vi de rigtige kompetencer til stede på de rigtige steder. Men jeg tror samtidig, at de kan være et strategisk værktøj for topledelsen til at tænke i, hvad har vi brug for i vores HR-funktion, og hvorfor har vi brug for det, og i hvilken samspil. Fordi jeg tror ikke, at nogen af de 4 kan stå alene i virkeligheden. Jeg tror, der er behov for at tænke i et samspil imellem de 4. Og så er det jo selvfølgelig heller ikke rene jobbeskrivelser, men netop de her sådan lidt mere karikerede profiler. Jeg synes, det er spændende, at der er blevet sat nogle ord på de forskellige kompetencer, der er inden for HR, og på den måde opstillet 4 profiler. Jeg synes, at det er vigtigt at få frem, at man ikke ser de forskellige kompetencer som stillingsopslag eller stillingsbetegnelser, men at man ser dem som kompetencer, der kan kombineres med hinanden og kan gribe ind i hinanden, alt efter hvad funktion man sidder i. Hjemme hos os i Helsingør Kommune, der er det sådan, at profilerne de hænger sammen 2 og 2. Altså det vil sige, i vores ene område, der er det typisk lønkonsulenten, der sidder, og måske med en del af personalejura indenover også. Men i vores andet område, der er det proces- og projektkonsulenten og HR-generalisten, der kombineres der. Så der er sådan overordnet set 2 kombinationer, der er i spil her. Jamen, jeg kan se, at profilerne de kombineres til job på kryds og tværs. Lønkonsulentprofilen kombineres i vores HR-afdeling sammen med HR-generalistprofilen til en løn- og personalkonsulent. Så kombinerer vi jura, den særlige juraprofil, sammen med HR-generalisten. Og vi kombinerer også proces- og projektkonsulentprofilen sammen med generalistprofilerne. Så på kryds og tværs giver de 4 profiler faktisk dit job og kan være med til at beskrive de job, som findes i den HR-funktion, jeg kommer fra. Jamen, vi har i hvert fald kombineret HR-generalisten og HR-personalejurakonsulenten, og så personale eller lønkonsulenten i en funktion, kan man sige.
Der, hvor jeg har taget fat kompetenceudviklingsmæssigt, det er i forhold til at kompetenceudvikle løn- og personalekonsulenterne fra at være mere lønkonsulenter til at blive generalistkonsulenter. Og der har vi arbejdet meget med lederunderstøttelse, faktisk en HR-partnerfunktion ind i generalistrollen. Men noget af det, vi har fokuseret på, det er faktisk de basale driftting. Altså at man har personalejuraen i orden, at man har forståelse for sygefraværsproblematikker, at man har forståelse for overenskomster, lønforhandlinger og i det hele taget, hvad ledelse er for en størrelse. Så det er sådan den helt basale kompetenceudvikling for at kunne begynde at bevæge sig ind i en partnerrolle, ind i en generalistrolle. I forhold til kompetenceudvikling inden for HR-området, så blev der gjort det, da vi fik lavet en ny organisationsstruktur i 2011, at der blev samlet nogle HR-kompetencer i en udviklingsafdeling. Ikke at der ikke er drift, for det er der, men der er også rigtig meget udviklingsfokus. Og det er ligesom den ene halvdel af vores HR, der sidder der. Og der blev faktisk udarbejdet et kompetenceudviklingsforløb med særlig fokus på vores strategiske retning i kommunen, men også med særlig fokus på de her kompetencer, som jo ligger i HR. Og det var for eksempel sådan noget som facilitering, innovation, effektivisering, helt lavpraktisk sådan noget som mødeledelse, fordi det er nogle af de kompetencer, der bliver efterspurgt rigtig meget i HR.